Så kom Vilbæk til Viborg. Det samme gjorde de bedste spillere. Nu er kvindehåndbold livet. Tag til Jylland og få succes i håndbold. Gå til boksning og blive integreret i det danske samfund. Håndboldtræneren Ulrik Vilbæk og boksetræneren Ive De Lima kommer og giver opskriften. God aften og hjertelig velkommen til Sport i Toren. Men vi lægger ud med en stor dansk badmintonpræstation. Peter Gade stod i sin første hold England-finale over for Indonesiens nye stjerneskud, Taufik. Peter Gade, seedet 1 i turneringen, har spillet overbevisende. Han har ikke afgivet et sæt på sin vej til finalen, men ikke uventet mødte han modstand fra indoneseren Taufik. I første sæt fulgte spillerne ad til stillingen 11-11, og her står den 12-11 i dansk favør. Og den duel vinder Peter Gade. Han vinder første sæt 15-11, og Taufik taber sit første sæt i turneringen. Men den kun 17-årige indoneser, der er seedet 13 i turneringen, var langt fra slået. I andet sæt kommer Taufik foran 7-0, og Peter Gade har svært ved at holde trit med den lynhurtige indoneser. Taufik vinder andet sæt overbevisende 15-7. I tredje sæt byttes rollerne om. Peter Gade kommer i front 5-0, men Taufik får kontakt ved stillingen 6-6, og her står den 13-10 i dansk favør. Peter Gade vinder den duel, og så har han matchbold. Han vinder tredje sæt 15-10. Stolte danske traditioner holdes i hævd. Peter Gade bliver All England-mester for første gang. Og den præstation fortjener en særlig opmærksomhed fra kæresten Camilla Martin. Jeg er utrolig glad for det. Nu alt det arbejde, man har lavet, mens man var lille, og fra man var lille og så indtil nu, det udmænder sig nu, og det er godt for mig, det er godt for alle dem, der har hjulpet mig på vejen. Og det er jeg meget, meget glad for. Dem er jeg selvfølgelig utrolig taknemmelig. Nattens boksekamp mellem Evander Holyfield og Lennox Lewis skulle samle de største VM-titler i sværvægt på ét par næver. I stedet endte den i en ren skandale. Et udsolgt Madison Square Garden i New York så Storbritanniens Lennox Lewis udbokse USA's egen Evander Holyfield i stort set samtlige 12 omgange. Lewis udnyttede sin større rækkevidde til at holde Holyfield på afstand, og efter 7 omgange kunne Holyfield noteres for blot 68 træffere, kun en tredjedel af de vellykkede slag på britens konto. En tendens, der holdt gennem hele kampen. Alligevel holdt den amerikanske dommer på sin egen mand, den sydafrikanske havde Lewis som vinder, og den britiske dommer havde uafgjort på sin dommerseddel. Resultatet er altså uafgjort under vilde protester fra størstedelen af de 21.000 tilskuere. Og beskyldninger om aftalt spil rasede mod promotor Don King. Who am I to be second-guessing the judges? I mean, I do many things I understand, but you can't ask me to second-guess the judges. I said I was in disbelief that this could happen to me, and it did. What can I do? The only thing I can do is hold my head up high and call for an automatic rematch, if Evander is gonna decides to give me one. Med vold skal vold fordrives. En ny bokseklub i Odense bydelen Vollsmose skal holde de unge væk fra kriminalitet. Nogle flygter fra deres hjem gennem mange år, andre barrikaderer sig bag ståldøre. I få måneder har ældre beboere været udsat for en stribe røveriske. Mere end 20 overfald satte for nylig på ny fokus på Vollsmose, en betonghetto i Odense, der i forvejen er hårdt belastet. 70% af områdets 9.000 beboere er på overførelsesindkomst. Der er en stor koncentration af indvandrere, og mange unge ryger ud i kriminalitet. En håndfuld unge træner for første gang i BK 99, en ny bokseklub i Vollsmose. Den tidligere landsholdsbokser og nuværende træner Jim Fransen har længe haft en drøm om at starte en klub for ghettoens unge indvandrere.
Urolighederne satte skub i planerne. Det er en drøm, jeg altid har haft, at have en egen bokseklub. Og så har det været så meget, hvad kan man sige, ballade herude sidste stykke tid. Jeg tænkte, nej, nu skal der ske et eller andet herude. Det er grundstillingen. Det er stemmen. Den bokser vi altid ud fra. Det er godt, så er vi altid i balance. Og benene må ikke, vi må ikke have bredere benene, skuldrene er. Jim Frandsen har satset hele hjertet og 10.000 kroner af sin smedeløn. Men sponsorer og Odense Kommune har foreløbig dækket udgifterne til et fremstød med perspektiv i. De har det i sig. De har et eller andet. Der er nok mange danskere mangler. De har noget vilje. Der er noget udfordring i boksning, og det er mere noget vildt noget, det er det, jeg går ude efter. Altså, nu har jeg prøvet alle sportsgrene, men det var lige boksning, for der sker noget hele tiden i boksning. Og man får gode kammeratskaber, og man bliver respekteret. Shibaz Aslam tilhører den danske amatørelite. Han bor i Vollsmose og skal være træner og forbillede for de unge, der håber at opnå mere end at blive gode boksere. Altså respekt er noget, alle mennesker kan lide. Det kan jeg også lide. Altså respekt af andre. Og det respekterer mig også. I boksning eller bokseklubben, der har de ikke noget med udlændinger. Det er ikke noget mod dem eller sådan noget der. Men der er nogle steder, for eksempel går ned i en klub, ungdomsklub, så siger de, I må ikke komme ind, eller I må ikke det, eller I må ikke det. Ja, der er til. To næste. De respekterer mere end altså en udlænding, end de respekterer en dansker, fordi vi er nok lidt mere hårde end danskere. Det er en fysisk hård sport, og hvis jeg kan få dem her ned i træningslokalet og gøre dem fysisk træt, så har de ikke lyst til at løbe ud bagefter. Ja, de er ikke kriminelle endnu i hvert fald. Men det håber jeg ikke, de bliver hurtigt. Men det hjælper på det, når man kommer ind i bokselokalet. Så har man noget, man kan udfordring, altså gå ud efter. Og det hjælper altid. Okay. Ja, jeg håber jo på, og tror også på, for ellers var jeg ikke startet op, at vi ender blandt de bedste klubber. Det er min overbevisning. Fordi jeg tror ikke, de er ikke drenge at hæve, de er andre steder. Vi skal bare have fat i dem. Og der er et eller andet dansk mester rundt hæve, vi skal bare have fat i ham. Ivan De Lima, I har stor succes i Aarhus med boksning og indvandrere. Hvorfor virker boksning så befordrende på integrationen? Der er flere grunde til det. Men den grundlæggende ting er selvfølgelig, at boksesporten opfylder et behov. Især anden generation indvandrere, de har brug for en mere ekstrem sport, hvor der er noget intensitet, hvor der er noget dramatik, hvor der er noget spænding. Det er det, de har behov for, og derfor vælger de en sport som boksning. Er der forskel på anden generations indvandrere, de unge der, og så danske unge? Altså, man hører jo ofte noget om vilje, respekt og ære. Har de nogle andre begreber, de arbejder med? Og de er, som vi også kan høre her i indslaget, de er hårdere. Deres psyke er hårdere, og de giver sig selv meget mere inden for deres sportsgren. Hvad er det så, boksningen ligesom kan gøre, når ingen andre kan styre dem i situationer, hvor de bliver for vilde? Altså, der er et godt netværk i en bokseklub. Vi bruger meget tid på opdragelse. Vi bruger meget tid på også at lære at respektere hinanden, og mange af de ting, de gør, at de også bliver integreret. De lærer den danske kultur igennem deres sport. Er der nogle ting, som du sådan umiddelbart kunne pege på, at hvad skal vi sige, andre idrætsgrene og måske det omgivende samfund kunne lære af boksning i den her situation, når det handler om integration? Jamen det er at lære at respektere og anerkende de unge for det, de kan,
og den indsats, de yder, for eksempel i træningslokalet, ind og kigge på deres hud, hudfarve og, og lave nogle fordomme ud fra deres udseende. Det kan man lære af det. Tak skal du have, Ivan de Lima, og fortsat held og lykke med boksearbejdet oppe i Aarhus. Jo, tak. This young lad, dreaming of the home of football, casts his net for an early catch between the goalposts. Hvem digtet handler om, det afslører vi senere i udsendelsen. Når man ikke kan komme til det, så skal man. Og når man skal, så kan man ikke rigtigt. Hvis I synes, det lyder lidt kryptisk, så se bare her. Landsholdsspilleren Claus Bruun Jørgensen er storskytte i SG Waller Massenheim i Frankfurt. Hans job er at score mål. Og det gjorde han, da THW Kiel var på besøg. Men efter kampen blev han bedt om noget andet, og det kunne han ikke. Jeg skal tisse. Eller jeg skal ikke tisse, men jeg skal prøve at tisse på et eller andet tidspunkt. Jeg er til dopingtest. Og jeg har været der til dopingtest en gang før, hvor jeg kun tissede sådan lige op til randen. Og jeg ved ikke, min kammerat herovre, Pernitis, han har kun tisset et halvt glas, så han bliver nødt til at blive her. Så jeg vil ikke udsættes for det samme, så jeg bliver nødt til at drikke igennem nu. Staffan Olsson var også kaldt til dopingkontrol, og sådan noget kan de bare de svenskere. Jeg tror, han har drukket mere i løbet af kampen. Han gemte sin øl, da hans træner kom herind, fordi de må ikke drikke øl dernede. I hvert fald var svenskeren kvik til at komme ud, mens Claus Bruuns kæreste måtte vente og vente. Claus for helvede! De siger Claus et problem. Det er typisk, når man skal, så kan man ikke. Altså normalt, når jeg går i bad efter en kamp, så skal jeg med det samme. Men lige nu, der går det altså ikke. Jeg kan i hvert fald ikke mærke noget. Efter mere end 2 timer var Claus Bruun stadig ikke tisseklar. Til sidst lykkedes det, men da havde han drukket så mange øl, at han måtte lade bilen stå. Resultatet af dopingprøven er endnu ikke kommet, men må ikke den i hvert fald viser en lidt for høj alkoholprocent. 2 ting skulle falde i hak for, at Viborgs håndboldherre kunne komme med i slutspillet. Esbjerg eller Kolding skulle sætte point til, og Viborg skulle vinde hjemme.